Den går sådan her. Der var 2 unge genboer, en pige og en student. De øvede sig hver aften på hver sit instrument. Sammenspil er kunstens højde, men her var ingen fut. Han sad ensom med sin fløjte, hun ensom med sin lut. Så skete det en aften, de fulgtes fra koncert. I snak om lut og fløjte, hvor hver jo var ekspert. Tænk, og ud af munden røg det. Dem hver især til slut. Har du lyst, så lån min fløjte. Ja tak, så lån min lut. Det blev til flere dakaboer. Hver nat, mens tiden gik ind til visse sure naboer. Fik nok af den musik. De skreg fy og føj. Det bør faktisk være forbudt, at hun spiller på hans fløjte, og han på hendes lut. Moralen i min vise kan lyde sådan omtrent. Find en med lidt musik i, og byt så instrument. Lyt til rådet og fordøj det. Og sig mig så til slut, ønsker nogen her en fløjte i bytte for en lut? Ja.